Jeg vil altså, kan vi komme tilbage her tilbage efter kampen? Jeg tager min jakke med. Ja, jeg tager også med, det tror jeg ikke. Okay. Så får du have en jakke. Det er det, der lå på bagsædet. Det ligger der. Jeg har en viewer allerede, sådan så kører vi. Folk er villige for at se den nye trøje. Hvor er trøjen? Hvor er trøjen? Ja. Vi vil se laks. Ja! Evil Empire 1964 vil se laksen. Det får han da lov til. Kom så, laks! Jeg tror ikke, han var klar over konsekvenserne, da han skrev det ønske. Det er så godt, det her. I vil spamme så linket til det her stream inde i skakten. Ja, hvad? Nu vil vi se Per lege med Thermo. Nej. Han livestreamer. Det er jo bare at klippe den her. Seriøst, jeg livestreamer det direkte. Der er 2 viewers på. Det er virkelig tilløbsstykke. Du er KDV's mainstream viewers. Ja, det kører. Skal du ikke bare gå op og klippe den der? Ja. Min MacBook Pro, den røg cola i 2 uger siden. Ej, hvor er det ærgerligt. Ærgerligt. Den er nødt til selv skade. Det er jo helt... Nej, jeg kom på nettet. Der er lyd med. Og det er garanteret en af dem fra forsikringsselskabet. Ja, de sidder der alle sammen. Begge to. Det er klart. Han jeg har set trøje, det bliver helt vildt. Der er oppe på 6 viewers nu. Er det rigtigt? Det bliver så godt. Og så står der F. Eller jubel. Nej, jeg har ikke råd til flere, så vi tager ikke nogen af skål. Så hvis vi skal annoncere, at det er hummen, så skal jeg løbe. Ja, det er klart. Jeg har set trøje, det bliver helt vildt. Der er oppe på 6 viewers nu. Er det rigtigt? Det bliver så godt. Og så står der F. Eller jubel. Nej, jeg har ikke råd til flere, så vi tager ikke nogen af skål. Så hvis vi skal annoncere, at det er hummen, så skal jeg løbe. Jeg tror, den bliver hvid. Det er den nye hjemmetrøje. Vi skifter også NFL. Vores spillere kan ikke skyde på mål, de skyder altid over alligevel. Du har lige øvet sig i 20 år på det. Ali, jeg bliver bedt om, at jeg skal fjerne dig på skærmen. Jeg er nok den sidste, du skal spørge om sådan noget. Hvad står det? Det står det her. Hvem er A? For Ali. Det er Evil, der siger. Evil, fuck dig, Evil. Ja. Ja. Hvad er din klokke? Hvad er det en klokke? Hvad er det? 7 minutter, den er 4 minutter. Det vil have lange 5 minutter her. Kun med laksen på skærmen. 4 minutter med laks. Nej! Det er de bedste. Det er de bedste pause. Det er de bedste pausefisk i verden. Hvad? Hvad går du med det? Jeg er stadig øm, så I skal ikke røre ind. Det var godt til at provokere, når du kom forbi. Hej, hvor er vi vel? Anders Svig! Jamen nar! Jeg husker ikke noget. Det ligner egentlig ikke dig, der er provokerende. Mere laks, mindre araber. Kom her. Kom her, jeg kan få mindre araber. Nej, der kan være børn med, ja. Så folk ved godt, mine links, de kan godt være lidt skidte jo, så... Det er til dig, Ivan. Der er 20 på nu. 20? Og så stopper vi ikke med det samme. stå og sætte op, så er det sikkert fordi. Den er helt flink. Thermo, fly op og bind det der ned. Afsted. Det skal være Poke med, han har gjort det. Poke kan bare kravle for alt.
Det kunne se meget sjovt ud, så kunne du få dem til at klatre på facaden. Så kommer de ud. Desværre er vi med det, at det har ikke leveret trøjen i dag. Men I kan købe den gamle. Vi har ikke fået den. Nej, der var oversvømmelse i nat. Så I der på Lyngbyvejen. Der var sådan 3 biler, der var sådan drukne under vand. Det må godt nok være kedeligt. Jeg er glad for, at jeg ikke var ude og drikke mig fuld i går. Jeg prøvede at lokke Thermo til at hoppe i vandet, men han fandt ikke for det. Min storebror var... Vi overvejede også, selvom vi skulle have padlet med, da vi kørte Min derovre. storebror var på bakken, der gik alt lyset på hele bakken. Fordi... på grund af det der vand. Var det på grund af vandet? Er du sikker? Ja. Nå? Det regnede der ikke i går. Det regnede ikke der, hvor jeg var. Jamen, du var jo heller ikke i Danmark. Jo, lidt af tiden var jeg 25 viewers nu. 25, seriøst? Og så var en, der hoppede af. Thermo, så står Det sejrer ved solen, det der. Så kører vi bare Der er hjem igen. hooligans på taget. Jump, jump, jump. Den bliver placeret uden for trøjen, står de ved der køber kom ind. De skal jo ind og købe dem som de første, der står i køen. Ja, men de skal lige ud og præsentere den først, ikke? Nå ja, men stadig. bare skakten Med linket. Hvad siger du, Lars? Smider han bare linket 1000 gange, eller hvad? Nej, det det en gang. Nej. Jeg bad ham også om at gøre det. Nej, den der ved. Jeg råbte det til ham. Ja. Skaller. Hvad skaller? Mine bryster Jeg skaller. kan lige kigge med, hvis det er. Hvad? Der er interesserede mennesker. Og der gik den lige op på 5.000 viewers eller sådan et eller andet. 100 viewers nu. Sådan. Tag en for Rødbys trøje for at vise knumepaller. Ej, nu prøver han at Der komme skaller. derop. Ej, man må ikke kravle op. Nå, de skal bare lige klipse det fast, sådan, så det hænger på ydersiden. Nå, virkelig? Ja. Min den er 57. Evil så godt, der var patter. Så er der også vist patter, Han er helt glad nu. Hvad skrev han? Ikke noget. Han skal jo bare patter. Hvem skriver det? Evil. What more to say, altså. Må de ikke bare gå Står væk en med patter? så de kan komme ud med trøjen? Jeg tror, at de får mulighed for at købe den. Sig lige hej fra mig. Det er sådan der, de første 10, der Jeg har desværre kun, jeg har kun fået 5 trøjer på lader. Ligesom iPhone 4 der. Nej, I skal sige hej fra mig. her og en Ja, vi skal jo hilse for så og sige hej. Hej, Evil. Der havde vi en butik i Holstebro, den er brændt. Jeg står og venter på et kode for Unity. Kan han se mig? Ja. Han står og streamer live til nettet. Så du kunne høre, når du løber og sige, hils ham, hils ham. Så, Det så skal sker det. Øj, vi kan næsten ikke tage det. Nej, jeg er skuffet. Nej, en Adidas trøje. UNICEF på brystet. Han er blå i siderne. Ja. Ah, den er pæn. Ej, det synes jeg var kedeligt. Var det ikke det, jeg sagde? Ja, Hvis du har sagt det, hvorfor vi står vi må ind og se den ægte vare. Ja, det tror jeg. Så skal jeg sige Jeg er lige herovre. farvel, Evil. Den nye, jeg tror Jeg ved ikke, hvad størrelse jeg skal have. det kan måske godt have set. Jeg har stadig masser af seere på. Det er fantastisk. Jamen, det er nu, du tager den ind til der, så vi kan se den. Jeg har lige filmet den. Ja, det er rigtigt. Jeg har desværre kun, jeg har kun fået 5 trøjer på lader. Ligesom iPhone 4 der. Nej, I skal sige hej fra mig. her og en Ja, vi skal jo hilse for så og sige hej. Hej, Evil. Der havde vi en butik i Holstebro, den er brændt. Jeg står og venter på et kode for Unity. Kan han se mig? Ja. Han står og streamer live til nettet.
Så du kunne høre det, at du ville sige, hils ham, hils ham.